Så mixed. Prøv at tage dine briller af. Bare lige hurtigt. Nej, helt af. Bare lige så vi kan se dine øjne. Nej, tag dem lige helt af. Hold dem i 2 sekunder. Bare lige se dit ansigt. Den her kan ikke fange noget farve. Du ser fucking hvid ud. Det er sindssygt. Så går den her, og så drejer den lige så. Hvor er du dum. Jeg fik dig helt på filmen. Så ringer jeg bare til mig, så siger jeg, kom til at blive til at vide, så er jeg med hjem, og så siger jeg nej, og så siger jeg okay, så er det bare ikke. Så er det bare ikke. Ja. Nå, bare sådan ud til det. du har stadig. Ja, det er jeg. Det ligger bare her, og så bliver den bare klar. Anders, sig noget, grineren. Den video! Er det video? Du er... Hallo? Jeg ved ikke, hvor jeg skal sove, fordi nu er Lea gået ind til Tobias. Nej, er de sammen nu? Nej, fordi Tobias er late, og vi har helt jakkespring. Christian! Hvis du havde tænkt sig at være derinde, hvis du havde tænkt sig at være derinde, så havde du sgu da mindst lige knipper. Kom nu! Daniel, jeg tænker, hvis du havde tænkt sig at være derinde, så kunne du mindst lige knipper, men du skulle da ikke ligge der. Ja, du skal ikke bare ligge og sove i en stjæl uden at klippe ham. Nej, du skal ikke ligge der og sove lige meget med. Anders! Sig hej til din mor! Hej mor! Jeg er fucking nice, og jeg har aldrig haft det bedre. Han skrev, hvad plejer jeg? Jeg siger det. Trophy still lean. Aquafina jets with the papaya steam. Folk seje, det rak med dan disse af Elron Harald, jeg kan godt lide fisse. Dan fisse, frans fisse, spansk fisse, holland fisse, unge fisse, stram fisse, båd fisse. Sidst vågen da med fisse over jern, stift den stritte, den var hård som jern. Der var gang i lømmel, der var tryk på en nosse, jeg skulle have en af fisse. For essen blev jeg tosset, jeg var øjsen som en horne, jeg var dyk, der kan øge, så stå i kætte knog. Nu skal du høje, er du vild i et bagse, har du brugt for et knald, er der kun en ting at gøre, tag til en bal. Der er fuld af kvinde, og der er rift om øjsen, mandfolk med en ordentlig stil. Jeg så det lyde godt, så startede jeg kadet. Og 5 minutter senere var Harald lovet plet. Jeg kom gratis ind, for de kendte mand. Vi så i Elron Harald fra Sønderjylland. Det var godt du kom, for vi ved jo nok, at du får alle af kvindfolk til at gå amok. Attent er der kommet i paradis. Der var også en kvinde i hundredvis. Jeg satte ned på en stol, og jeg kiggede mig omkring. Så tændte jeg et nummer, der
se at komme i sving. Først der kom der en, der godt ville dans. En svans fra Blans, og han hey, ham der så i skrig med da. Et vummelapparat, essen fedt og navn og bakken bart. Så Hans fra Blans, han forsvandt i en fart, så en arsfikker. Han kan godt være start. Jeg så ham scene, arm i arm, med en, der vil med hjem og dytte ham i et tarm. Det var det, vi kom fra, og dem var der nok af. Oh la la, lækker ung modelle med lange ben, og magle gammel kone med nye sten. Så kom fru Hansen, hen fra nummer 12, hun så i Harald, du skal bukke mig, men er var der kold. Jeg så i høen og hæ, din gammel moster, skal du have et stift, så det af, der koster 5.000 kroner. Et som højt pjat, fru Hansen så i, kan jeg et få rabat, jeg så i ved du var dit gammel liv. Jeg kan knakke nok holde af lømmel stiv, men jeg skal bukke med sådan en gammel sæk. Så giv mig penge, eller se at komme væk. Hun så i Ron Harald, du er en varyl. Du trænger til en god dragt tryl. Men så endelig begyndte at ske noget godt. Der kom en model, og hun var fandme flot. Kæmpe stor patte og en stor læggemås. Hun kiggede over Harald, og hun drømmede fra et år. Men pludselig så et doffel, der var nu det. Jeg havde der et for noget drik, så hvordan kunne det ske? Nu var der 2 læggemås og 4 store bryster. For at søge hun hej en tvillingssøster. Det var Lona og Leila, bare så ballekrat, de vil have et stift. Der var et så meget pjat, de så i Ron Harald. Du skal ikke tro, du slipper, du skal med vores hjem. For vi ved, hvor godt du knæppe er, så søg det ven. Der var se at komme i gang, ude i kadet og fat i gearstang. Hjem i savvært, af med kluns og med gummi og det med det bunds. Hele nat fik et tøse stift. Leila og Lone, du ved sådan og skift. I rev, i hals og så i kut. Jeg kan gå den næste morgen, ja der var det slut. Det var fandme godt at få tømt det sæk. Og så kunne jeg kadet få 4 nye dæk. For Lone og Leila, de fik lav og betalt for at få et stift i revkanal. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta volver, me gustas tú. Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Me gusta la noche. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? 12, 1 minuto. Me gusta la cena, me gustas tú. Me gusta la vecina, me gustas tú. Radio Me gusta su cocina, me 1 gustas de la tú. mañana. Me gusta camelar, me gustas tú. Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú.